Så skal jeg kopiere. Nej, så er de jo startet scooteren derude. Patter han jo ikke. Det patter scooteren jo. Ja, hvad skal på? Nogle arbejdsskader. Og jeg er op, skal der sætte. Ja, ja. Det sætter jeg endelig. Mange tak, Jan Majestæt. Nej, Jeg kommer lige fra residensen i Hanoi, så vi har så at sige beholdt sommertøjet på. ja, det er klart. Det er en stor glæde for Krimskemagen og jeg at se så mange til aftenens udsøgte frivillige banket. Netop det at have en frivillig forpligtelse er for mig velkendt. Jeg husker udmærket 5. januar 1972, hvor jeg overtog min fars hverv som monark af Danmark. Jeg husker, det var svært at bevare balancen, for alt var usikkert og ganske forskrækkende. Der var mange problemer, men hvem har ikke problemer? Man er ikke et levende menneske eller væsen, hvis man ikke har problemer. Derfor må vi huske på at møde udfordringer med åbenhed og tiltro til hverandre, da det i sådanne omstændigheder er essentielt at gøre tingene på en anderledes facon. Prøv at se, Henrik. Før jeg giver ordet til min mand, som har set frem til denne aften med stor begejstring, jeg fremhæve vigtigheden af god frivillighed. Gode frivillige er ikke som, ja, for eksempel cigaretter, noget man så at sige trækker i en automat. Tværtimod vokser frivillighed ud fra en grundlæggende generøsitet blandt mennesker. Det kan I være stolte af. Jeg vil ønske jer alle held og lykke i jeres fremtidige gerning. Gud bevare aktiviteten. Sådan skal det være. Det er mig og Johnny Margrethe. En stor ære at byde jer alle sammen velkommen til min chateau. Det er kaos. Det har været meget fint år i mit nye hus. Og derfor har jeg og Johnny Margrethe inviteret alle til dejligt, fint royal middag. Men med min vin, der smager meget pissegodt. Alle vi, som sidder her, har alle sammen været meget fine. Vi har deltaget i store arbejde at passe denne chateau de kaos. Den har stået for mange udfordringer, hvor I alle har deltaget med dem, I har formået. Jeg og Johnny Margrethe. Alle, men Leif, du har været meget pissegod. Det med bank. Og til min husholdningsmester, der passer min køkken og mine royale vine, vil jeg og Johnny Margrethe gerne sige tak til Allah. Jeg og Johnny Margrethe vil også gerne sende en stor tak til de dejlige damer, Lone og Marianne, for de passer dejlige små prinsesser. Med meget røg og ham. Vi har meget til fælles. Du vil også bestemme, ligesom mig.
Du er også en lege kost med folk. Og dronning Margrethe vil gerne udnævne dig til den royale skide brødre. Og sige tak for dit store engagement her i Station de Kaos. Du skal komme med mig ud og skide en røv med min royale bøs. Ja, jeg vil også gerne sende en hilsen til Grønland, men Mona er her desværre ikke. Fordi hun drikker. Ja, hun er med i en drikkeklub. Ja, hun drikker mange strømper. Og Jesper, vi har en ting til fælles. Ja, du starter heller ikke skide godt dans. Jeg er sikker på, at du er fransk. Ja, der er mange ting i små detaljer. Irene, du står min royale hjerte meget nær. Om jeg ikke gifte mig med Johnny Margrethe, så du være min livs Daisy. Du styrer alle i Chateau de Kaos, hvor jeg og Johnny Margrethe er ude at rejse. Og du har stor respekt hos alle, som kommer her. Øjeblik, jeg har et lille royalt problem. Den hund, den bider. Til allersidst, så har jeg den ære at udnævne en speciel frivillig, som har gjort en stor arbejde hos Chateau de Kaos. En, der er kommet hver dag og været tro mod mig og Johnny Margrethe på denne hus. Hvor så længe det ikke det er. En, som kommer med god smil og sjove ting, som jeg ikke altid forstår. Johannes. Vil du være vigtig? Ja. Med denne husorden. Og tak for din store mave. Og tak for den hjælp, som du har ydet. Du har vist stor frivillighed hver dag, du kommer med royale avis. Du vander også de royale blomster. De royale gemakker. Ingen opgave tager du for besværligt, og du siger aldrig nej. Så tillykke til dig. Jeg må bare sige, at det at være frivillig, det bærer lønnen i sig selv. Tusind tak for Johnny Margrethe og jeg. Skål, Johnny Margrethe. Jeg vil gerne lige aflevere tronen tilbage. Det er Rennes. Ja, det er Big Bang. Hun skal køre hjem. Ja, tak. Ja, tak. I lige måde. Ja, tak. I lige måde.